lad os få det overstået. Hej og velkommen til Røgvenner-rapporten. I dag, der skal vi lave Challenge Roulette. Vi har taget et lille hjul med, og nu har vi lige modificeret det lidt. Så vi har puttet en Water Bottle Challenge på, 2DR Challenge, Bottle Flip Challenge og en No Burp Sprite Challenge. Og så er den her med den, ja. Skal jeg? Ja. Jeg har ikke lyst til nogen af dem. Hvad er det? Oj, det var faktisk den, jeg havde mest lyst til. Er det rigtigt? Tortilla Challenge. Nej, fedt. Så skal vi have vand i munden. Okay, det går ud på, det er, at vi har en tortilla nu. Så kan man slå den anden med. Men nu kommer vi til at grine. Ja. Det må man ikke. Nej. Så vi skal have vand i munden. Og så skal man slå. Okay. Og man slår sten, sejs, papir om, der slår. Undskyld, Martin. Du fornemmer alt, hvad er det? Det er hver gang, du har valgt saks, eller vi begge to vil have saks, så vælger du sten. Hver gang. Er du klar? Ja. Ej. Wow, bottle flip challenge. Yes. Ja, er du god til water bottle flip challenge? Overhovedet ikke. Det er heller ikke mig. 3, 2, 1. Ah, pis. Hey! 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 Oh shit. Hey! Ah, det var tæt på. Og der var 3. Fire. Uff. Oh, shit. Ja, det! Fedt. Og tæt på. Hvad er du? Hallo. Nej, det var ikke jo, det var for langt. Water bottle challenge. Yes. Vi har en flaske med noget vand i. Og så bliver flasken svinget frem og tilbage. Og så skal vi prøve at undvige flasken, altså undgå at blive ramt af flasken. Au! Tæt på. Au, au. Au! Ram lige øjet. Så? Jeg tror, jeg fik den væsentligt flere gange i hovedet, end du gjorde. Det tror jeg. Jeg følte, der var sådan nogle double kills på mig. Double kills? Så fik jeg den her, og så kom den her efter. Jeg tænker, Magnus vandt den. For han fik lov til at se på, mens vi blev smadret af en vandflaske. Ja. Ah, det var den gælde vej. Hey! Sprite Twilight! Burp Sprite, ja. Så det man skal, det er, at man får en Sprite hver. Så skal bare drikke den. Okay. Uden at bøvs. Okay, det gør jeg så. De er for gamle. Skål. Skål. Jeg kan ikke lide sodavand. Kan du mærke noget nu? Det er bare så lidt på. Kan du mærke noget nu? Hvorfor skete der ikke noget? Okay. Okay. Det var alligevel lidt. Hvad var det? Der var den der. Så hvorfor... Der var den der. Nå, nej.
Nej, den skulle det ikke ud af. Cinnamon challenge. Ja. Cinnamon challenge. Vi skal spise den her skefuld kanel, og det bliver f***ing klamt. Har du prøvet det før? Jeg har prøvet sådan en dyptunge, og man kan ikke få det væk. Okay. Det er ligesom, har du prøvet også at tage en skefuld mel? Nej. Nej. Okay. Det er værre end det. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Det er stærkt. Og hele munden faktisk sådan sammen. Det er stærkt. Og hvor gange har vi hørt ud af det? Ja, det er næsten. Det er stærkt. Nu gør vi aldrig igen. Nu bliver vores spyt brunt resten af dagen. Jamen, det er perfekt. Det kan vi nok ikke. Her er en brun tunge. Hvorfor drejer vi? Vi er færdige. Det var simpelthen vores lille challenge roulette, yeah. Vi kom igennem her. Det må man sige. Yes. Du bøver sig stadig lidt, og vi er nu smule med kanel i tænderne. Ja, det er bare det. Alt er perfekt. Mm. Hvis I vil se vores jule-challenge-video, hvor vi bruger det her jul også, så kan I trykke lige her. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej.